Goddag og velkommen til Time to Talk Talkshow. Det her er vores nye talkshow, vi gerne vil præsentere her i dag. Og Tøge her, han vil gerne lige præsentere, hvad det egentlig handler om. Jeg hedder Oscar. Det vi vil lave med Time to Talk Talkshow, det er, at vi vil interviewe folk. Vi vil invitere nogen ind i studiet. Vi vil lave nogle, eller udbringe nogle nyheder, som sker i verden, og lave noget. Og Anders han vil præsentere noget sport. Som er vores tredje vært her i studiet. Og vi vil gå ud til vores nyhedsvært, som vil komme med nogle interviews. Og så vil jeg sige, til dem, der ikke forstår dansk, eller dem, der har brug for undertekster, der kommer undertekster dagen efter talkshowet vil blive lagt ud. Og på engelsk, subtitles every show. Lørdag, det hedder lørdag. Hvad det hedder? Saturday. Subtitles every Saturday. Så Og inden vi slutter af her i studiet, så skal vi ud til vores... jeg har en sidste ting. Ud til vores... Det har jeg faktisk. Vi skal ud til at interviewe Benny, der står herude for, som vi lige skal have taget en lille snak med. Så husk at subscribe/abonnere på vores kanal. Synes godt om vores Facebook-side. Og inde på vores Facebook-side, der kan du holde øje med alle nyheder. Og du kan være med til at stemme om, hvad vi skal lave i det her talkshow her. Tak for nu. Vi står her live fra Tøres baghave, og vi skal til at interviewe Benny. Og Benny, hvad synes du så om den globale opvarmning her i Horsens? Den globale opvarmning? Jeg synes, det er lidt hurtigt. Hvad skal jeg bruge det til? Ja, det synes vi alle sammen. Og hvad synes du så om at arbejde her på den nye fabrik her rundt om hjørnet? Den nye fabrik? Det er faktisk fantastisk. Og chef, oh my god, he's so hard. The biggest dick ever. Nå, det var da spændende. Det var egentlig også det, vi lige skulle spørge Benny om her hurtigt. Og nu skal vi til at slutte af herfra, og det var Oscar her fra live fra Tøres baghave. Ja, og det var jo så alt for Time to Talk Show for denne fredag. Vi ses næste gang. Stine! Okay. Husk at abonnere på kanalen og synes godt om Facebook-siden. Glem nu ikke at give et like og en kommentar. Tak.